hovedet måske i dag til jer, der tror, er godt. Bibliotekerne kan og gør langt mere, end de fleste ved, og lad os sammen udbrede det budskab. Hvis jeg spørger manden eller kvinden på gaden, som ikke er biblioteksbruger, hvad et bibliotek er og kan, så vil svare de langt de fleste. Det er et sted, hvor man kan få bøger. Og måske et sted, hvor man kan få viden og oplysning. Hvad værre er, spørger jeg kommunalpolitikere eller andre beslutningstagere, får jeg samme svar. Og måske er det mere eller mindre nuanceret svar. Og her ligger faktisk en af vores hovedudfordringer. Vores kernebrugere kender os, og selvom de er mange, er der også mange, der har ret til kendskab til de varierede opgaver i moderne for en bibliotekvarter. Den historie sætter vi i DF og meget gerne helt udelukket med hjælp af jer. Den skal vi længere ud med. Men det er ikke nok at fortælle, hvad vi gør. Men i virkeligheden er det allervigtigste det, det er at fortælle, hvilke opgaver vi kan være med til at løse for det omgivende samfund. Vi er nemlig ikke interessante, som Bo Lidegaard også sagde, for politikere og beslutningstagere, bare fordi vi er en institution. Dem har man mange af. Vi er først interessante, når vi byder ind for at løse de vigtige opgaver og udfordringer, som kommuner og samfundet står med. Jeg håber, I får tid, og der kommer en udvikling af nogle af de her ting, til at kigge på vores strategipapirer frem mod 2020. Her uddyber på FU nogle af DB's synspunkter og pejlemærker for det fremtidige arbejde. Vi har tre hovedoverskrifter. Fremtiden, fællesskabet, folkebibliotekerne, EU-dom og e-bøger, national bibliotekskampagne. Jeg håber, der er inspiration at hente. Også til debatterne i partigrupperne, der kommer lige herefter, og blandt jer faglige medlemmer. Også i den skriftlige beretning skulle der gerne være lidt at give sig kast med, og det stiller nogle store spørgsmål. Hvad laver vi egentlig i DB? Og hvordan takles tidens store udfordringer? Hvad sker der i bibliotekerne? Igen, tal med hinanden om den og bibliotekerne i det hele taget. Det er jo i virkeligheden langt den vigtigste grund til, at vi samler muligheden for at tale sammen. Sidste år snakkede vi meget om lov og en lovændring. Og så kom ministeren, og så fik I ellers en klar melding om, at biblioteker handler om at få litteratur. Og den udmelding fulgtes af en debat, og der var en del, der kredsede om temaer, som er det nu strategisk smart lige nu at snakke lovændring. Er der overhovedet grund til at snakke om, at vi kan jo bare gøre, som vi gør, der er ikke nogen, der henter os ind. Vi havde meget den samme debat på bibliotekschefernes årsmøde om det samme. Personligt tror jeg, at i det lange løb er det faktisk meget forkert, de række farlige strategier at forfølge. Ikke at turde tage en debat om en ny lov af strategiske grunde, og især at flyve under radaren og prøve at undgå, at nogen opdager, at vi gør langt mere og andet, end der står i loven. Jeg kender ikke nogen sektor i den offentlige, det kan jo spørge nogle af jeres politikere, der har godt af at leve i det skjulte eller levere noget andet og mere end det, de sat til. Jeg ved, at I ude i bibliotekerne, der bliver der lavet et fremragende stykke arbejde på en lang række områder, hvor af formidling af litteratur ved at stille materialer til rådighed blot er en af dem. Vi formidler på rigtig mange andre måder. Vi formidler ikke bare materialer. Og den kraftige besøgsfremgang, som vi igen i 2016 oplever, handler jo netop om alt det andet, vi laver. Og når man kigger til udlandet, er der god lærdom at hente. Der har været en kæmpe succes, det har været en kæmpe succes, at få en ny bibliotekslov i Norge. Det har været godt i Holland. Der har så været en enkelt undtagelse med nogle økonomiske krav, og svenskerne er i fuld gang med at lave en ny lov og forløbende tegne, det er også til at blive en stor succes. Mens man i det latinske Europa flyver lidt under radaren, og man forfølger en mere traditionel bibliotekspolitik, og her oplever man vanvittige nedskæringer. 40% af de italienske biblioteker købte ikke et eneste nyt materiale i 2005.
og tendensen er fortsat i hele det sydlige Europa i 2016. Men det resulterer ved på den korte bane, at der er en skepsis mod at forlange det nu, men vi kunne jo i hvert fald begynde at varme op til det. I sidste uge stillede to af mine gode kollegaer fra Venstre og det Radikale Venstre et forslag i vores byråd om en ny læsestrategi. Et forslag, hvor man udnytter kompetencer, der ligger i grundskolen og folkeuniversitetet, således at man kan få løftet elevernes lyst og evne til at læse. Det affødte en debat i byrådssalen fra de øvrige partiers side, som jeg i bedste fald vil kalde ufokuseret. Først og fremmest, fordi en del af politikerne simpelthen ikke kendte de muligheder og kompetencer, som biblioteket besidder. Alle var enige om, at vi stod over for en meget central udfordring, men en lang række dygtige og ellers velinformerede politikere kendte slet ikke bibliotekernes muligheder på det område. Det skal vi fortælle. På den anden side, der er der også organisationer uden for den kommunale sektor, der har blik for vores arbejde. I sidste uge blev vores direktør, Michelle Sten Hansen, ringet op af CBS, der gerne vil høre, om vi kunne bidrage med et indlæg til et projekt om spændende byrum under tag. Her må vi jo være eksperter. Pointen er her. Alle, ja, lidt større byer investerer i at gøre deres byrum spændende og tiltrækkende, fordi det er vigtigt at tiltrække borgere, investeringer og arbejdspladser. Der er især fokus på byrum under tag. Vigtigt for klima. Men hvad kan vi byde på et land? Vi har vel kun store centre og caféer, nå ja, og biblioteker. Pointen er, at biblioteker er med deres mange besøgende er en vigtig faktor i at gøre byer attraktive og spille ind i kommunale strategier for vækst og byudvikling. Også her kan bibliotekerne sætte nogle dagsordener. En anden brændende kommunale nationale platform handler om dem fra udkanten. Vi har lige hørt det her. Og dem, som måske ikke tilhører lige. Det var nok det, vi hørte mest om her. Hvad gør vi ved, at man i alle kommuner oplever, at der tyndes ud i servicen tæt ved borgerne? Hvad gør vi med de digitalt svage grupper? Det er en kæmpe udfordring i alle dele af Danmark. Et offensivt svar kom forleden en kollega, skrevet af lederne af S og SF, og foreslog, at man sammen med den øvrige biblioteksvirksomhed gjorde dem til kommunale servicecentre, altså bibliotekerne. Biblioteksfunktionen findes nemlig heldigvis stadigvæk mange steder, der kan bruges i forhold til mindre mobile grupper og til at bringe kommunen ud i alle dele. Ja. Og vi har sammen med Folkeoplysningsforbundet gennem lang tid vist, at vi er effektive og dygtige formidlere og gjort masser af borgere digitale selvhjælpere. Vi kan også her være med til at løse en central samfundsopgave. Og endelig er der valget af præsident Trump og alle vores SoMe-medier. Hele snakken om fake news, som vi også har highlightet her. Hvem kan gå til at få en reel, og upartisk information? Det er pludselig et spørgsmål, vi også stiller os selv her i Danmark. Hvem kan hoste en debat med kant og med fokus på fakta? Der sker i år en markant stigning i antallet af arrangementer på biblioteket, og især en stigning af arrangementer lavet af og rettet mod borgerne. Vi kan det der. Her kan bibliotekerne også tage en del, hvad en del af svaret. Men det står der ikke noget om i loven. Jo, i den norske. Så, vi skal bruge enhver lejlighed til at sætte bibliotekerne deres muligheder på dagsordenen. Ikke bare som formidler af bøger, men også som en effektiv partner og medspiller i at løse væsentlige udfordringer og opgaver rundt om i de kommunale verden. Der er masser af gode eksempler. Vi vil derfor lancere en kampagne, som fortæller om, hvad vi kan og hvilke opgaver vi kan være med til at løse. Det hører I meget om senere. Vi håber også dermed ved at blive en del af den kommunale valgkamp. Det er ikke en hemmelighed, at det også er en af målene. Vi skal bare ikke kun fortælle om institutionen i biblioteket, men vi skal fortælle om de opgaver, man kan løse ved hjælp af biblioteket. Et andet område, vi arbejder med,
er rådmændene i de store byer, som vi har aftalt, sætter læselyst og læseevne på dagsordenen i børn- og kulturudvalget. KL har allerede returneret og sagt, at det vil ikke faktisk gerne lave en større konference. Og der er det vigtigt at lave den slags strategiske samarbejde. Men der er allerede nogle andre områder, som vi godt kunne kaste os ind i, og som KL jo også godt kunne tage op. Digitalisering, integration og flygtningeområdet, socialt udsatte, byudvikling og biblioteket som kulturpartner. Et helt andet emne er e-bøger. Det er rigtig, rigtig nødvendigt at få adgang til. Vi arbejder på mange planer, valgård for at få totalt gennembrud på området. I øjeblikket har vi cirka lige under halvdelen af de titler, der udgives. Vi prøver at påvirke KL og KL's børne- og kulturudvalg. Vi arbejder med ministeren, Løb. Vi arbejder med kulturoverførerne, og en del af dem er til stede i dag. Vi arbejder med parterne, e-regionen samt forlæggerne. De skal jo også kunne mødes. Og jeg arbejder på europæisplan. I november kom der en dom ved EU-retten. Dommen var igen. Fordi den sidestiller digital og fysisk materiale, det giver ret til at udlåne alle materialer, som er erhvervet lovligt. Problemet med den er, at den ikke fastsætter betaling for materialerne. Det kunne man nok heller ikke forvente, men det gør den ikke. Og reelt er det nu bare det, der skiller parterne. Men som ministeren har slået fast, der skal findes en løsning. For et er sikkert, e-bøger er populære. Især lydbøger, hvor vi når ud til helt nye grupper. I 2015 vendte udlånet for første gang i over 10 år, så en stigning, og det skyldes udelukkende, at stigningen kom fra e-bøger. I 2016 så vi til gengæld også resultatet af, at en del af de store forlag trak sig ud, og vores udlån faldt igen. Så ministeren har ret. Vi skal finde en løsning. Ellers vil det faktisk gå ud over udbredelsen af litteratur i Danmark. En mere kedelig statistik er antallet af fysiske biblioteker. Det vi mener vi ikke kun skal kæmpe for mursten alene, men det er en udfordring for mennesker, der bor langt fra biblioteket, og især for dem, der er mindre mobile. Vi kan simpelthen komme for langt med i antallet af filialer. En af de mere positive statistikker. Igen i år ser vi en fremgang i besøgstallet på biblioteket. En dag en ret kraftig stigning på 2,5 millioner nye brugere. 7% stigning. Bibliotekerne er voldsomt populære og langt den mest besøgte kulturinstitution. Derfor skal der lyde ros til SF for at fremsætte, eller i hvert fald en kronik, foreslå, at man i tyndt befolkede områder af vores kommuner vil gøre bibliotekerne til et omdrejningspunkt for det offentlige. Det kan, hvis det gøres rigtigt, være en styrkelse af bibliotekerne. Men vi skal selvfølgelig passe på, at biblioteket ikke bliver opfattet, stadigvæk bliver opfattet som borgernes sted, og ikke som systemets. Vi prøver hele tiden at være til stede, skabe debat, være synlige, og forretningsudvalget og jeg har lavet det her strategipapir, der handler om at være til stede der, hvor det sker. Derfor er vi massivt til stede på folkemødet, til kulturmødet på morges, til bogforum, til bogmæssige forum, og alle sammen steder sammen med gode partnere. Men vi medvirker meget gerne at gøre det allerede i konferencer rundt om i landet, høringer også på Christiansborg, og med kommunale oplæg, så man kan bestille. Vi prøver at være overalt, hvor der debatteres kultur, demokrati og viden, også på de sociale medier. Vi skal give yderligere synlighed af alt i denne verden. Derfor vil vi senere i dag lancere en kampagne, som I er afsender af, og vigtige deltager i, og især det sidste er vigtigt. Vi skal sammen vise, hvad vi kan og har byde på. Temaet er demokrati, og kampagnen kulminerer i uge 41 lige før kommunalvalget.
Vi håber, alle kommer med. Det er gratis for vores medlemskommuner, men man skal betale kostprisen, hvis man ikke er medlem af DB. Men man kan sagtens være med. Ja. Velkommen til forsiden. Så vil jeg jo meget nødigt ses på en forside, selvom teksten faktisk ikke er forkert. Der skal noget til at skabe opmærksomhed, og det benytter mange sig af. Her skal vi i bibliotekerne også være dem, der danner modvægt, men også gå lige til kanten. Den tredje måde, vi vil gøre os synlige som biblioteker, er med denne her kampagne, som bliver lanceret 1. april, som mest af alt vil være rettet mod de sociale medier. For vi er stærke troværdighed. Spørger man borgerne, så ved vi det godt. Og det vil vi gerne vise omverdenen. Så vi sender folk i den kommende uge ud, eller vi sender en kommende uge ud til bibliotekerne, en fake news kampagne. På den videnskabelige bane skal vi også være til stede. Vi skal kunne dokumentere det, vi gør, og ikke bare tale om det. Derfor er, vi rigtig glade for det flotte arbejde, Tænketanken for Fremtidens Biblioteker gør. Og hvis vi kan underbygge vores værdi og udvikle nye undervejs, står vi rigtig stærkt. Den måde at arbejde på har altid været bibliotekernes. Derfor står vi også godt rustet i en verden fuld af udfordringer, men også i en verden, som er baseret på viden, troværdighed og innovation. Tak til Tænketanken for jeres arbejde. Og tak til jer for opmærksomheden. Gå nu ud i omverdenen og snak om, hvad I gør i jeres lokale bibliotek. Og fortæl det til en bredere kreds, men snak også med hinanden. Og det er jo allerede.